Okay, Mathias skal drikke klammersovs. Og i klammersovs er der iced tea, mælk, citronsaft, agurkesaft, asisaft, tabasco-sovs, kinesisk sovs, ahornsirup, appelsinjuice, saftevand og chili-saft. Mathias, er du klar? Nej, det er ikke den. Det er den her. Pincet eller bunden? Pincet. Du skal vælge bagefter og bunden. Pøsvin. Det smager godt. Jeg har egentlig ikke lyst til det. Tror jeg bare, noget jeg gør. For klamt. Jeg flytter mig lige for din mund, så du kan stoppe på mig. Fuck, jeg er klam. Ja, nok. Kan du ikke lide det her? Nej. Hvor ulækkert. Hvad så, Mathias? Du kan ikke. Du skal. Så skal jeg andre. Ikke. Okay. Jeg tager en dråbe, så. Det gør jeg ikke. Det gør jeg. Så bliver du VIP, hvis du gør det. Tager en dråbe? Okay, jeg tager også nogle dråber. Smart, det virkelig så. Det er klamt. Det er ulækkert. Og du skal ikke filme mig. Nej, jo, jeg skal filme begge. Det er det, du lavede. Nej. Ellers skal du ikke komme med. Du kommer bange. Ej. Det smager faktisk godt. Der er ikke mere. Jeg er fri. Det smager faktisk godt nok. Ja, det smager faktisk godt. Ja, det synes du. Det synes jeg. Så bliver du nok nødt til at bunde. Ja. Det smager faktisk fucking godt. Jakob, har du brækket ned i den der? Nej. Der er kun en lille smule. Jeg skal ned og have noget vand bagefter. Du tør ikke tage alt det der morgen. Jeg tog to. Du tør ikke tage alt det der vel morgen. Nej, jeg gør ikke. Jeg tog 2 dråber morgen. Fuck, det smager godt. Det er helt klamme. Jeg skal have noget vand.